Hej, jeg hedder Marema. Jeg er uddannet social- og sundhedshjælper. Jeg har en stilling herude i Vanløse, Brønshøj og Husum som implementeringskoordinator for velfærdsteknologi. Og i dag der vil jeg vise jer, hvordan vi i vores hjemmepleje og sygepleje arbejder med bæredygtighed. Jeg vil komme med nogle eksempler, hvordan vi arbejder med handsker, blå futter, bil versus cykel og generelt værnemidler. Nu vil jeg invitere ind hos en borger. Som I kunne se, så startede jeg med at tage de blå futter på, lige så snart jeg kom ind i borgerens hjem. Hvor nødvendigt er det at tage de blå futter på, hver gang, at man kommer i borgerens hjem? Her, som I kan se, er der jo et pænt og rent hjem. Så her, hvad kunne man gøre anderledes her? De blå futter er jo lavet af plastik. Kunne man forestille sig en anden løsning? Det er jo belastende for miljøet. De overvejelser, jeg har haft i forhold til de blå futter, er: hvad skal der ske med dem, efter de er blevet brugt? Ude i borgerens hjem er der ikke altid affaldssortering, som der er ude på vores arbejdsplads. Så hvad gør vi med de her, efter de er blevet brugt? Ofte er der mange medarbejdere, der tager handsker på, når de træder ind i borgerens hjem. Hvor nødvendigt er det at have handsker på, lige så snart man træder ind i borgerens hjem? Og hvornår har man handsker på, og hvornår har man ikke handsker på? Og hvilken signal sender vi til borgerne, når vi kommer ind i borgerens hjem og tager handsker på som det første? Vi bruger rigtig mange handsker i løbet af dagen i hjemmeplejen. Og det er produceret af plastik. Og ude i borgerens hjem er der ikke altid affaldssortering, som der er ude på vores arbejdsplads. Så hvordan får vi sorteret handskerne korrekt? Her på min arbejdsplads har vi affaldssortering. Jeg har handsker her, og jeg har blå futter her. Nu skal jeg ud i depotet for at hente handsker, fordi jeg skal i borgerens hjem. Her har jeg en plastikpose, hvor jeg kommer mine handsker i, som jeg skal bruge ude i borgerens hjem. Posen bruger vi for at have handskerne i, så det ikke flyder i vores taske, og for at holde handskerne så sterile som muligt. Her i hjemmeplejen har vi værnemidler, og blandt andet så har vi sådan en plastik på, som vi bruger til nederhygiejne. Vi har også masker og handsker, og her på de her produkter er der udløbsdato på, og det er papir og plastik. Så man kan godt undre sig over, hvorfor der er udløbsdato på plastik og papir. Og hele hylden her er udløbet for dato. Så hvad gør vi ved det? Jeg skal ud til en borger, og jeg har lidt svært ved at beslutte mig, om jeg skal tage bilen, eller om jeg skal tage cyklen. Fordelen ved at tage cyklen er, det er dejligt vejr. Jeg får min daglige motion. Jeg har ikke svært ved at parkere den. Jeg kommer hurtigere frem. Men jeg tror, det bliver regnvejr senere på dagen, så jeg overvejer at tage bilen, men den er svær at parkere. Og det er midt i trafikken nu, men det er dejligt lun derinde og musik. Jeg tror, at jeg tager cyklen.